Så her har vi sidste del af videoen om dig og dit genom, hvor jeg introducerer anden aktivitet til på fredag. Og hvis I holdt jer vågne til den sidste video, så husker I nok, at vi var nået til de her kvantitative egenskaber, altså egenskaber, som ikke er enten eller, altså ikke enten næse eller ikke næse, men som er egenskaber, hvor mange gener påvirker egenskaben, og egenskaben også påvirkes af miljøet, sådan så hvordan egenskaben ender med at se ud, er et samspil mellem miljøeffekter og geneffekter. Og grunden til, at vi skal arbejde med kvantitative egenskaber, er, at den næste aktivitet handler om en sygdom. Og de fleste sygdomme opfører sig netop som kvantitative egenskaber, sådan så de har en eller anden grad af arvebarhed. Det kaldes ofte arvelighed, præcis ord arvebarhed, som altså betyder, at ens gener har en effekt på, hvorvidt man udvikler den her sygdom. Men arveligheden selv, hvis den er høj, forudsiger altså ikke, hvilken effekt et ændret miljø kan have. Miljøeffekter og geneffekter igen indgår i et samspil med hinanden om at bestemme, hvordan egenskaben kommer til at blive. Og det er jo lidt en rar tanke, fordi vores gener har vi ikke selv så meget indflydelse på, men vores miljø lader sig påvirke af de valg, vi træffer. Når vi taler om sygdomme, så taler vi ofte om risikofaktorer. Det betyder, at hvis vi kender rækkefølgen af de her bogstavskoder i vores DNA-molekyle, så kan vi finde nogle bestemte bogstaver, der afslører en forhøjet risiko for at udvikle en given sygdom. Det betyder ikke nødvendigvis, at man udvikler den. Det betyder, som for al genetik, at den her bogstavskode har udstyret os med nogle arveanlæg, et potentiale. Men det miljø, vi oplever, de livsstilsvalg, vi træffer, afgør jo også, hvor meget af det potentiale, der bliver realiseret. Det kan være, at man kan have en risikofaktor, der betyder, at man har forhøjet risiko for lungekræft. Så vil det netop betyde, at det er ekstra vigtigt at lade være med at ryge, og hvis man lader være med at ryge, så kan det være, at man faktisk ikke oplever en forhøjet risiko. En lille smule indviklet eksempel, men jeg havde en kollega i Foulum, som lavede et forsøg med mus, hvor hun havde musestammer, der havde en arvelig anlæg for at vokse langsomt. De tog altså langsomt på i vægt. Og så havde hun en musestamme, der voksede hurtigere, og en musestamme, der voksede hurtigere igen. Og det var altså genetisk, det vil sige, at ungerne af de her mus voksede så langsomt, og ungerne af de her mus voksede så hurtigt. Men når hun skiftede musenes diæt og gav dem noget foder med mere protein og endnu mere protein, så fandt hun, at ved et vist proteinindhold, der var det faktisk de mus, der før voksede langsomst, som nu voksede hurtigere. Og hvis deres unger voksede op ved det her proteinindhold, så ville de stadigvæk vokse hurtigere. Så den genetiske effekt, altså om det her var generne for at vokse hurtigt eller generne for at vokse langsomt, var afhængige af det miljø, musene mødte. Godt, men i den anden aktivitet skal vi altså arbejde med sygdomme, og i det her tilfælde bliver det fiskesygdomme. Og for de fleste sygdomme gælder det, at de opfører sig som kvantitative egenskaber. Det betyder altså, at vi kan lede efter nogle markører, nogle røde flag i DNA'et, så at sige. Vi kan altså se, hvis der er et bestemt bogstav her, så er der tendens til, at dem, der har det bogstav, de også udvikler den her sygdom. Det er altså DNA-bogstaver, vi finder oftere hos dem, der bliver syge, end hos dem, der ikke bliver syge. Igen, miljøet kan også have noget at sige, men hvis man har lige præcis det her bogstav i sin DNA-sekvens, så har man altså en større risiko for at udvikle sygdommen. Og det skal vi altså prøve at bruge på et real-life problem fra min fortid, hvor jeg arbejdede med avl af regnbueørder. Og det smukke her, det er, at når I har afgjort om sådan en, hvor der findes sådan en markør, der kan afsløre, om den her fisk bliver syg, så kan jeg tage de raske fisk og teste dem, og dermed forudsige, om de, hvis de bliver udsat for smitte, vil dø af det, eller vil forblive raske. Og på den måde kan vi vælge avlsfisk, som har DNA, der gør det sandsynligt, at de vil være raske, og på den måde undgå at bruge antibiotika i vores dambrug, og det er jo både godt for miljøet og for fødevaresikkerheden. Så det er anden aktivitet til fredag.